Hej, jeg vil gerne fortælle jer om nogle nye bøger, vi har her på biblioteket. Den første, jeg vil fortælle om, det er, at vi har en bog her om det sorte næsehorn, som jo er udrydningstruet. Og der har vi en god bog her, hvor man kan læse om det. For eksempel om, hvorfor det sorte næsehorn laver dynger af gødning, hvor mange horn den har, og hvordan den lever. Jeg ved ikke, om I kan se det. Og det næste, det er en dinosaurbog, som man kan låne hernede på biblioteket og kigge i hernede. Og den er meget smart, fordi der sker alle mulige ting, når man åbner den, så kommer der sådan en farlig dinosaur ud af. Det her, den er stor. Og den sidste. Den sidste bog, jeg vil fortælle om, det er den gode gamle Gullivers rejse. Der har vi fået den i en ny version med nogle fantastiske illustrationer i. Og Gullivers rejse handler om Gulliver, som rejser verden rundt, og blandt andet også kommer til nogle fantasilande, som vi slet ikke har mere. Blandt andet Lilleput, hvor han bliver fanget. Prøv også at se denne her. Det er spændende. Det var det, jeg ville fortælle.